navn er Pernille Rasmussen. Jeg er 16 år, og jeg kommer fra Slagelse. Til daglig går jeg til karate, og det bruger jeg rigtig meget med fritidsbord. Jeg har også skrevet, hvilket jeg har gjort hele mit liv, og som jeg også bruger rigtig meget tid på. Jeg tror, at det jeg kan medbringe i det her program, det er min rigtig lange efterskoleerfaring. Jeg har flyttet fra 3 efterskoler, og nu er jeg så stoppet på en efterskole igen. Og det tror jeg, at der er rigtig mange andre unge, der kan lære noget af. Hvis I kunne tænke jer at se, hvordan det kommer til at gå mig i det her program, så skal I enten klikke på bogen, eller så klikke på linket.